sammen. Velkommen til den her video. Som lovet skulle jeg jo også vise teltet. Så det tænker jeg lige. Vi går ud og gør nu. Spisebord, og så tv og bord her, en lille sofa. Godt. Jeg tænker lige, at hvis en dag I skriver, hvilken video I vil have, jeg laver, så skriver I det lige i kommentarfeltet nu. Og så skriver jeg det lige ned på papir, så I kan huske. Så jeg kan huske, det er sådan nogle videoer, jeg skal lave. Så jeg tager lige min tusser og en bog frem. Så kan I se. Så. Okay. Så tænker jeg det. Okay. Vi har den her. Så tager jeg den her tusch. Og så strøger jeg den. Og så. Jeg skriver lige nogle forslag selv. Jeg selv har. Jeg skriver en taste test. Men jeg kan skrive egentlig er der ikke sådan mere, man kan. Det må I jo bestemme. Men jeg tænker lige, at vi skal... Måske skal jeg lige ringe til min far. Jeg skal måske ringe til min far. Så tak fordi I så med på den her video. Vi ses.